Den er tæt på, mand. Det er flot. Det gør godt ud. Lige have en kus med herud, ikke også? Og så bare stå her og bare puge, mens man kigger på sådan en hval. Det er lige meget. Den her var. Jeg tror, den er lige her. Vi skal jo så tæt på som muligt. Jo, men den skal jo ikke gå op i båden. Så skyder vi altså. Bare en eller anden vej. Lad den bare der. Kører vi bare. Den var lige herfra. Lad være med det der. Den kommer herover. Sikker? Ja, men jeg er hvalspotteren, så jeg ved det. Dengang jeg var i Narum, ikke også, Malik? Der lavede jeg ikke andet end at sejle efter hvaler. Okay. De store. Du ved, koreanerrevne. Da vi kørte i kampvogn. Bare, hvis jeg lægger den ud på nettet, så fjerner jeg bare lyden. Fuck. Kom op igen. Ja, nu kommer den op igen. Det er fantastisk, det der, mand. Det er for sygt. Nå, skal vi ikke hjem? Jo, lad os tage hjem, for jeg skal også bare arbejde i morgen.